Analyse af Karen Blixens Skygger på græsset fra 1960. Hun forklarer i sin tekst, hvordan europæerne mødte og tog imod Afrika. Europæerne så på Afrika som en usleben diamant. Og jeg citerer fra teksten. Jeg kom til det østafrikanske protektorat i 1913 inden verdenskrigen. I de næste 4 år krigen varede, og i nogle år efter kom der kun få nye indvandrere til landet. Men gennem de næste 10 år blev en energisk propaganda for Kenya som landet med de store økonomiske muligheder sat i gang i England, og Close Settlement blev dets program. Den bragte os en ny slags immigranter ud for at tage som folk, der regnede med at tjene en formue i Afrika og tage det med hjem til England. Karen Blixen så sig selv som en af de gode, en af dem, der ikke bare udnyttede landet for deres ressourcer. Og i kolon 4 fortæller Karen om Berkeley Coles og hendes syn på, hvordan de opfatter dem selv. Og lige kort om Berkeley. Berkeley var engelsk-irsk og tidligere officer, samt han var farmer. Og han sørgede for vin på Karen Blixens farm. Berkeley og Karen regnede dem selv for at være en del af de vilde dyr. De mente, at den måde med at civilisere Afrika ved hjælp af magt og respekt, som de andre indvandrere gjorde, var forkert. De regnede ikke dem selv for at være mere end de var, og det var også til stor forundring. Hun taler også om kontakten til Gud, som dyrene og de sorte har, og hvordan hun ønsker om at have det samme forhold. Det bliver reflekteret om forskellen mellem de hvide og de sorte. Men Karen, hun fortæller det ud fra et positivt synspunkt. Hun kan se nogle æstetikker, som de hvide immigranter ikke kan se. De sorte var betydeligt hurtigere udviklet, men udviklingen stoppede på forskellige alderstrin, sammenlignet med det hun kendte fra Europa af. Men de er loyale. Hun fortæller om Farah, som er en af hendes indfødte, der hjalp på farmen. Intet kunne ændre hans forhold til Gud, fordi i hjertet er han som et vildt dyr, lever i kontakten med naturen og hans Gud. Og jeg citerer fra kolon 6, linje 3. I sin urokkelige loyalitet imod mig, forblev han som et vildt dyr. En cheetah, der lydløst fulgte mig på 5 fods afstand, eller en falk, der holdt kløerne fast om mine fingre, mens den drejede hovedet til højre og venstre. De evner og egenskaber, som han satte ind i min tjeneste, var cheetah eller falkeevner og egenskaber. Immigranten skal ikke være så naive og tro, at denne nye verden står klar til at omfavne deres forventninger. Man kan ikke bare påtvinge et samfund nye reformer. Og det var så lige et resumé af uddraget fra Karen Blixens Skygger på græsset.